Hej og velkommen til den her YouTube-video. I dag så spiller vi... Jeg glemmer det hele tiden. Hvad hedder det? Hvad hedder det, gutter? Emergency Response. Du kan enten kalde det for ERLC, eller du kan kalde det for Emergency Response Liberty County. Ja, og I kan join det her. Altså, jeg skal nok skrive jeg skal nok skrive, hvad det hedder nede i beskrivelsen. Ja, og vi skal spille noget RP. Og hvad er det, man plejer at sige, gutter? Det ved jeg ikke. Like og hvad? Like, subscribe, Like, bro. subscribe. Ja, Kommer hjem, så kommer der flere videoer med de der dumme idioter. Undtagen ham af min løvebror. Men ja, vi kører bare. Ja, vi fortsætter bare. Så bare videre, du. Kom, løber. No! Okay, kom bro, kom løvebror, kom. Flot for tid. Nej, vi skal lære en chance. Det er da ikke, det var bare for sjov. Nå. Kom nu ind, de der. Ja, Næste gang du skyder mig, ikke? Og så bliver jeg sur. Hold din kæft. Jeg tænker ikke, vi køber nogle våben i dag, fordi, eller... Nå, vi hopper lige ned i Aarhus. Vi hopper lige ned i roleplay. Ja, de andre, de skal sjovt nok ned i radio. Det skal de. De skal ned i radio. Så ja, det er sådan, at de RP-server, vi har. Hvor jeg er medejer. Jeg skal nok lægge vores Discord i beskrivelsen. Men hvor man kan komme ind og spille noget RP. Hvis I kender 5, så er det faktisk lige sådan. Ingen Cuphead, ingen OC, ingen VDM, ingen RDM, ingen... Ja. Altså, I kender det. Skål mig. Så ja, vi kører bare lidt rundt og fucker rundt. Skal vi lige køre ned og købe en Desert Eagle, eller ikke en Desert Eagle, en Teknik. Og så siger vi lige, om det er en plastik, eller vi siger, hvis vi holder ind, så siger vi bare lige, det er en plastik, okay? Ja, du behøver ikke at skrive, jeg bare sige ja for helvede. Hallo? Anyways, sådan der. Ej, jeg spiller du seriøst på iPad? Og spiller du seriøst på iPad? Hvad? Hallo? Ja, så kommer du ikke. Kan du høre mig? Hvorfor muter du dig? Nå, men fuck det. Vi kører bare lidt rundt og fucker rundt. Eller, vi kører bare rundt og hygger os lidt. Og hvis vi ser politiet, så ser vi bare, at det er plastik, okay? Så ja. Så det er bare det panserne. Okay, det var ikke panser. Ja, det var ikke panser. Så lige nu holder vi for... Nej, vi kan lige så godt køre over for rødt. Nå, men vi kan lige så godt... politiet, de skal forbi. Jeg tænker bare, de skal... Gør det ind i mig. Jeg kunne ligesom se, de skulle forbi. Nå. Så nu er vi nede i Kål. Ja, men jeg undskylder meget for min bremser, de ikke virker. Ja, det fandt jeg kraftigt ud af. Fuck. Kan I ikke lige holde ind på parkeringspladsen og til højre? Det er bare lige OC, ikke, doktor? Der er kommet en ny herren. Ja, jeg overgår ikke til at tage ham på Discorden. Nå, men jeg skal nok sende Discorden i beskrivelsen, ikke, bro? Ja, så. Ja. Så vi holder bare her. Ja, kan du bekende ordentligt? Ja, tak. Det kunne jeg lige gøre. Nå. Hej, kørekort, jeg må se. Ja, jeg kan godt lige vise det til min sidemarker. Nej, værsgo.
Så kigger jeg lige her. Smoker, hvad fanden mener du med smoker? Hvad, du sidder og ryger derinde? Hey, rul lige vinduet ned! Godt. Hvad er det, du smoker på? Ja, hvad er det, du smoker på? Altså, kan han snakke eller hvad? Er det coke eller hvad? Det hedder coke. Nej, godt. Kan I slukke motoren? Jamen, jeg tager coke. Nå. Kan du coke? Ja, hvorfor? Det har jeg da også lov til. Ja, så kom dog lige ud af bilen. Jamen, jeg har lov til det. Jeg har faktisk ikke. Nej, Det var også bare det er en joke. Nej, det er en joke. Nu har du sagt det, så skal jeg tage en test på dig. Ud af bilen. Nej, jeg gider ikke. Ud af bilen. Nej, Det er ikke for sjovt, det her. Ud af bilen. men jeg gider ikke. Ud af bilen. Jeg sagde til ham, jeg ikke gider. De er smukke også. Jeg sagde til ham, jeg ikke gider. Så kom ud af bilen. Så siger han bare, jeg skal. Hvor er det, vi skal hen? Nu kan du snakke! Ja. Hvad var det, du tog og smukke? Ja, han. Jeg går lige hey. Hvad? Hey. Umuligt, han kan finde mig nu. Hallo? Hvorfor skal du hele tiden stå AFK? Der var politiet. Det er virkelig lidt sjovt. Hvorfor kommer de ikke efter os? Fuck! De ved det også! Nej, okay. De følger ikke efter os. Det er sgu dejligt nok. Hvor er de? Jeg tror ikke, vi skal... Og de kører tæt på politiet, når det... Apropos! Hvad så? Jeg koglede det. Jeg koglede det. Er du back? Nu skal jeg jo ligesom også snakke. Du spiser bare, at din telefon du er på, eller din iPad. Jeg er på min telefon. Bro, så du det? Så du den der bare sluppet af fra ham?
Jeg blev bare ved med at greje rundt, så jeg blev bare ved med at gøre sådan her. Greje rundt om den her hele tiden. Men det var bare omvendt, ikke? Jeg blev bare ved med at greje rundt om den her hele tiden, ikke? Og jeg gjorde det 3 gange. Og så, når så kørte jeg hurtigt, ikke? Så skyndte jeg mig herhen. Og så gemte jeg mig hen. Lol. Men bro, jeg kan godt lide, jeg sagde, vi skal ikke køre på, vi skal ikke blive set af politiet. Så de mig. Så jeg callede den. Ja, okay. Jeg tror ikke, vi skulle den vej alligevel. Nå, satan, jeg lige... Det skulle lidt mange mennesker til sangen en mand, ikke? Ja. Der er to betjente og en mand. De tror det er os. Hvad? De tror det er os. Det er sjovt nok. Men når den her dag, når den her video, den ligger ud som faktisk i dag, fordi jeg ikke kan finde noget at redigere, fordi jeg er professionel med det, så så har mine venner faktisk fødselsdag, så den dag, den her video kommer ud, har min ven fødselsdag. Ja, okay. Det er vildt at tænke på, ikke? Jo. Men nu er det ikke noget med at sige det, som du plejer at sige, vel? Sig hvad? Nu er det ikke noget med det, nu... Fuck, han holder an på den måde. Ah, fuck! Ud af bilen! Ja. Bilen er hurtigere end dig. Jeg kommer ikke ud af bilen! Du kan jo se, hvad jeg mener, det er bare godt. En knap. De nåede ikke respondere på sin panikknap. Så det. Ja. Så du, så er det bare det, hvor jeg... Det var sådan, jeg gjorde det. Også, det er sådan, jeg gjorde det. Du lyder bare sådan helt ligeglad. Nå, men det er fordi, jeg sidder og spiser coke. Coke? Nej, coke. Jeg ved godt, at jeg har glemt det op til. Har du? Ja. Nej, det har jeg ikke. Bare roligt. Nå. Du kan bare sende mig videoen, jeg ved, hvordan man redigerer. Åh nej, de sender en politi, der kom efter mig. Hvordan er det, man gør det? Hvad? Hallo? Hvad gør man, bro? Kør ned til tunnelen. Nej, bro, vi skal ikke skyde dem. Bro, har en rigtig god idé, ikke? Vi kører ned til tunnelen. Oh shit! Nej. Shit! Hurtigt. Par pistol! Ja. Kom ind i bilen! Du skal ikke skyde din idiot! Ind i bilen! Okay. Jeg har en skud op på fyret! Så lad os kom! Det kan man køre en lille tur, som du kan se her. Ja, hænder! Du har ikke nogen grund til at skyde på mig. Ja, det er når du trækker en gun lige i hovedet på mig. Undskyld, har du brug for backup, Dr. Doom? Ja. Kom nu, tunnel for helvede. Hvorhenne? Tunnel! Er du klar? Okay. Er du klar? Du gør det ikke. Sig, hvis der sker noget, bare lige... For helvede, de har skud op, jo. Ja.
Om den fucking... En mand nedlagt! En mand nedlagt! 2 mand nedlagt! Det er den for For helvede. satan! Hallo, vi er doktor. Hvor kæft, de blev gemt. Jeg blev gennemholdt, mand. Doktor, må Ja. jeg ved godt, Altså. jeg glemte at optage videoen. For helvede, jeg har lige gjort noget godt. Hvad er det? Jeg skyder jer begge to, mand. Ej, eller sjov, det næste nok opdaget. Godt. Hallo, når du er færdig, så bare send video til mig, jeg ved ikke, hvordan man DK King redigerer. skal ikke være herinde. DK King skal ikke være herinde. Nej, det kom der. Du kan bare lige kigge ham. Nej, men han har jo ikke lavet, han har ikke gjort noget. Men han skal ikke være herinde. Lad mig bare prøve at give det. Nå, vi Jeg går lige hen og tager noget bandage. Vi skal lige have spærret det her sted af, bare lige. Jeg går lige hen og tager noget bandage. Satan. Hvem er Will? Det er dem der DK King. Jeg skal nok spørge af. Det Ej, for helvede, DK King, han skal fandme ikke være herinde. Han kommer sgu da til at ødelægge det hele. ja, ikke? Bare på grund af, at jeg er med i SA, så vil han skyde mig. Jeg ved ikke hvad, mand. Så må vi vise bogen. Nej, vi skal ikke. Jeg vil godt kigge puls på dem. Jamen, jeg har ikke nogen puls. Jeg kan lige puls på dem stadigvæk. Nå, Men det har du du får- kaldt faktisk sådan lidt karma, ikke også? Du skal fandme ikke skyde på min partner næste gang, hvad? Din far? Hvad fanden? Hvad er det, du snakker om? Hvad fanden er det, du snakker om? Hvad mener du? Sagde du lige din far? Nej, Ja, jeg tjekker puls. sagde fandme ikke far. Du har... Gå nu over og tjek puls på Tobias, ikke? Ja, Vi skal i stedet 2 ved 1. Det er sgu ikke din punkt, ja. Her. Og her. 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 Og her. Du kan godt ligge og holde øje her. Nå, gutter, nu skal de i krig, bro. Nu skal de i krig. At det tager sammen. Er der puls? Godt. Bro, de skal i krig nu, bro. Hvor meget puls er der ud af 100? På, det mener jeg. Men Doktor! Kig han så har tilbage, 50 ikke så syet. puls, bro. De skal i Så krig. stil ud, mand. Lige om Ja, lidt. han er lige... ham er, han er i live. Han har 55 puls. Jeg har 55. Jeg har Ja, du skal slet ikke lægge dig ned. Du skal slet ikke lægge dig ned. Jeg har 76. Jamen, så er han også i live. Tobias, bare lige... Jeg putter lige håndjern på dig her. Stadig i live. Tobias, hyld dig selv, du er stadig i live. Bare lige, jeg bærer dig bare lige. Så ved du det. Ja, men bare lige når du kommer op, ikke også, så er det realistisk, at jeg skal faktisk arrestere dig. Fuck, kom hele vejen der. Hvad kan jeg det? Oh my Du kommer god. ind i bilen her. Er det her, eller hvad? Oh my god. Vent lidt. Vent lidt. Nu røg han ud af bilen. Det er lidt af det... Ja, godt bare sætte dig lige. Umiddelbart. Skal jeg tage Tobias ind i bilen, eller hvad? Det fucker mig også Men med. gutter, jeg er i gang med at se det der... Han er ved at komme i krig, tror Så jeg. tager jeg ham ind i bilen. Ja, men så Ej, kører jeg dig lige. jeg skal nok tage ham. Det behøver du ikke. Se nogen derovre. Men det vil jeg Se gerne. den HR derovre. Hvorfor løber jeg baglæns? Kan du ikke lige gå hen og fjerne min skilt? Oh my god. Hvorfor løber jeg ind i baglæns? Det ved jeg ikke. Kan du ikke lige gå hen og fjerne min skilt? Så vil jeg sige lige ja til den her. Okay. Tobias. Det der. Jamen, Og vi... Jamen, jeg gør bare sådan her 2 sekunder. Nå, Dr. Doom, jeg kan ikke fjerne dine skilte. livet Tobias lige. Det var det. Kom ud af bilen, jeg skal lige have dig i håndjern. Jeg ved ikke, hvad du mister håndjern. Godt. Hvorfor er der en, der hedder Victor et eller andet herinde nu? Victor, hvad hedder Victor? Nå, han er faktisk god til RP. Ah, okay. Jeg kører dem her ned til. Jeg kommer ned til fængslet. Du kommer bare lige med nu. Dr. Doom, vi skal altså ikke lige være på ret, eller jo, det skal vi faktisk. Jeg troede, at vi ikke skulle være på ret med den her. Men efter, så går vi på politiradio. Ja. Det er sådan lidt realistisk. Hvor er andre henne? Kom ned til fængslet. Og jeg kommer ned til fængslet nu. Altså, hvad fuck mener du med 4? Kan jeg komme ned i fængslet? Jeg kom ned til fængslet.
Det der, det er HA-borgen. Fandme risky. Lige Palito engang. Nå, men nu er jeg tilbage, gutter. Godt. Jeg skal kraftedeme ikke i fængsel, man, I dumme. Og du er i håndjern. Du kan ikke gå ud af bilen. Det vil du ikke sige ja til. Og du skal fandme i fængsel, bare lige for Så ikke Hende. Hov, tag dig sammen. Sorry. Tak. Jeg hørte det ikke. Det vil du ikke sige ja til den her. Og så kan jeg ikke putte den i bilen. Lige efter den. Tak. Skal de blive enige om de bare skal morforsøg på tjenestemand og skud på Jeg tjenestemand vil så skyde dig for det. og flugt for politiet gange 2. Ja, flot for politiet. Og det skal være gange 2, fordi det Ja, og... Det skal faktisk være gange 4. Og... Jeg flygtede fra 4 gange. Eller... ja, det er godt nok dumt, du siger det. Så får du det. Skud mod politi også. Det Ja, er... det skal nok. Jeg skal nok tage dem for det. De får vel bare samme bøde, fordi de har egentlig gjort det samme. Det hedder sjovt nok morforsøg mod tjenestemand. Godt. Ja, det kunne jeg være ligeglad. Morforsøg på tjenestemænd, ikke også? Det er det samme. Konrad Computer sagde jo en CFX Radio en på Okay, du hedder 85. Tobias. Det er Cook King sagde Hvad hedder den anden? Du hjælper også mig. Jamen hold nu kæft! Du skal jo ikke sidde og... Nogle dejlige patter! Ej, det klipper jeg lige ud til der. Giv mig Jose. Og hvad sagde du lige? Det klipper jeg nok lige ud til der. Altså, du går fandme ind i... Skal du have et skud i hovedet? Er det klasse 2 våben? Vi er enige om det er klasse 2. Ja, det er klasse 2, det er fuldautomatisk. Det lille hund, mand. Hørte du Blik. mig, det lille hund? Hørte du, Blik. det lille hund, mand? Lolene, Ja, jeg har en ny spiller her hos mig. Kan I komme og hjælpe ham? hvad er det, du hedder? Det er mig, der hedder Mikkel. Ingen game. Eller Ham, der Mikkel, hedder eller... Mikkel Hansen. Jamen, jeg har ikke lige tid lige nu. Hvad? Jeg har ikke tid lige nu. Hvad så? Jeg kan du ikke bare sælge den? Bare i det. Det kan du bare sælge. Prøv lige at få ham ind. Ja, jeg har hørt, han er fastvæg. Altså, bare lige alle dem, der ikke er her, I skal jo ikke være inde på den her radio. Nej, det er bare for at sige det. Kan du ikke bare sælge for den? Vil du have Hvad? skud i hovedet, seriøst? Hvad? Kan du ikke bare sælge? Gå tilbage i din celle lige nu. Du ved, jeg skal... Eller jeg har... Drenger. Hvad laver du? Fucking tøjser ham der. Eller Dr. Doom, jeg skulle lige bruge for dine handcuffs igen. Hvem er kommet ud af handcuffs? Men for helvede kan de gå væk, de her idioter. Hvor fuck er de henne? Hjælp. Ja, når vi har jo den her møde der, at vi skal sidde og... ja, vi skal sidde og græbe politiet. Hvor er Tobias de er henne? sådan nogle mongoler henne. Og hvor er Tobias de er på den af? og de skal bare blive skudt ind i det ved jeg hovedet. Hvad er skud i Og hovedet? de skal bare dø. Rejs dig op, rejs dig op. Tak, rejs dig. Det var ikke engang. Nej, jeg skal være sammen med ham, høj! Jeg kan være sammen med ham. Dr. Doom, giv mig lige ham her op. Nej, fordi de skal lige om lidt begge to ind. Du ved, det er ikke lige mig, bror, mand. Det vil jeg ærligt sige. Ja, det kommer rende spøde sammen. Helt, jeg skal slappe af. Jeg vil lave det til Fordi dagligt, mand. skal jo ikke stå på mig bagfra. Jeg er revisor. Men altså, Altså, er du ikke sådan en lille Pas læderbøs, på dig eller? selv, ikke, ven? nah bro. Kalder du mig læderbøsse? Det er du kraftigt. Og jeg spøde den står på 423.000. Jeg er rocker, ja. 460, fuck mener du? Den højeste bøde, du kan få i Danmark, det er 100.000. Sorry, man. Vi troede, du var en HR, man. Bare lige. Prøv at du skal slappe lidt af. Så du ved det. Hvorfor kører Det den virker her? det Hvordan ikke kører i det han? her. Hvor fuck det der? Hvordan kører han på en fucking rockerkværn? Uden Nå, lad os vest? gå videre. Hvor du skal slappe lidt af, mand. Det lader mig front alle, mand. Slap lige lidt af, men du minder mig om... Godt, så rykker jeg lidt af mig op i en kanal, hvor det kan sidde sammen. Det er Tobias. Lad os fucking køre et eller andet sted, og slappe lidt af, mand. Jamen, bror, du minder mig bare om, han kunne heller ikke styre sig selv. Jeg kan da godt styre mig selv. Ja, jamen, så gør det lige, bror. Slap af, mand. Du fronter alle, mand. Vi skal ikke have problemer med flere end nødvendigt. Jeg har bare lært det fucking Palle, mand. Ja, alle han er død, mand. Ja, stadig ikke. Han lærte mig op, mand. Ja, ja. Han er Han syg, var min Palle. på tattooens plads, mand. Palle, han skyder bare folk, hvis de kigger på. Ja, det har du fra, mand.
Har du hørt stresser af? Stresser af Jamaica kun? Ja, det har jeg. Den har jeg hørt. Ja, vi holder i hvert fald en pause med at rulle. Der sker ikke en skid. Vi tager den ikke engang. Fuck, de er kedelige, det der. Hør dig! Svar mig lige! Svar mig lige dig! Hør dig, svar mig lige! Er du syg derfra? Nu svarer du mig. Rulle, men de gør ikke noget ved det. Hvad fuck, man? Ej, bro! Tag dig nu sammen, man. De er fucking autist, man. Fuck er der han kører, bro? Godt, jeg ikke havde vist på dem. Serveren crasher. Oh my god, bro. Prøv at kigge min ping, gutter. Prøv at kigge min ping. Fuck min ping, bro. Men gik mit net? Ej. Jeg ved ikke om mit net er tilbage. Oh my god. Jeg er tilbage, kom. Jeg vil ikke... Hvad? Skriv lige igen. Jeg vil ikke have min... Er vi back? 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 Skriv lige ind i chatten, hvis vi er back. Hvad mener du, bro? Skriv lige ind i chatten, hvis vi er back. Jeg tror, vi er back. Fuck, jeg skete der lige der, bror. Hvor fanden gik mit net bare lige? Hvad mener du med din Adam? Jeg tror, vi er tilbage. Vil du ikke være på stream, eller hvad sker der? Kan I høre mig? Radioen? Ja. Jeg spiser lige lidt mad, så kommer jeg tilbage, okay? Jalla. Ja, bro, jeg snakker lidt derude, hvis det er. Hvorfor kan du ikke være med på min stream? Okay, vi er back. Jamen, jeg tænker lige, vi quitter, gutter, og så ser vi sgu lidt YouTube, og så flækker jeg noget skyer eller et eller andet. I don't know. Vi driller for tiden. Jeg tror, det var mit net, der gik, bror, mand. Jeg tror, det er mit net, der lige gik hurtigt. Fordi at det så sådan ud i hvert fald på min. Gør det ikke. Lad os se noget YouTube, ja, lad os gøre det. Er der noget, vi burde se? Hvad burde vi se her? Du skal ikke bare smide noget sted på den måde. Der er der ild i bilen, kan du ikke se det, ikke? Jeg burde lige Hvor der er ild i bilen, kan du ikke se den? Alle highlights. Hvor fuck er det henne? Hør din Adam! Ja, der er ild i bilen, ikke? De fucking Adam, lad være med at spærre vej med den måde, mand! Og den her Så er ikke fjern helt den fucking bøssebil for dig! Bil, ikke? Så fjern den! Nikolaj, fjern din bil, så fjern din bil! Nå, det er jo en fucking scene, det er jo ikke meningen, så du kommer forbi. Det kan godt være, Fjern jeg har. din Nej, det er som de godt kan. Fjern din bil, så andre fucking mennesker kommer forbi, og du får en kugle i hovedet, og du med din lille bums, mand! Real quick. Okay. Det tror jeg godt, det er du slår mod tjenestemand. Kom. Kom ind. Du skal ikke lade trusler igen. Hold din kæft, Nå, det er det er- sammen, du er død, mand. Næste gang, der bliver trukket. Ja, han kører lige over min vej. Blaffer du lige mit dæk? Jeg plaffede den faktisk ikke. Du kan altid tæt på, så må du være opmærksom næste gang. Godt. De fucking Adam, man. Håber du dør, man. Fuck af Ja. mig. Jo, tag det sammen. Så er det ikke. Så er det ikke. Ja. Gør efter ham der. Ud af bilen. Ud af bilen. Ud af bilen. Ud af bilen, det er ikke for sjovt. Ud af bilen. Ud af bilen. Ud af bilen. Ja, det er ikke for sjovt. Skal jeg slå det ned, eller hvad? Jeg har en pistol bare lige. Skal jeg slå din mor ned, eller hvad? Du tager den anden, så tager jeg ham her. Tag den anden. Jeg lægger dig i så, mand. Øv. Ja, du er blevet taget for flot for politiet til fods. Ryk til mig. Øv, han flygter. Ja, så vend hovedet. Ja, så kig på mig. Lad være. Kig på mig på mere. Det er nok. Sagt, SEU, det er nogle snegle. Nogle snegle, kan man jo godt Ja, han flygter nu. Så er der sgu skyer. De kan ikke engang ramme en skid til. Han kan løbe. Tilbage, så jeg tog bare hele den her, mand. Fuck det.
The fuck? Kun skyder selvfølgelig, bror, mand. Ja, jeg synes, De går tilbage ned til bilerne. De går tilbage ned til bilerne. Det er jo sådan noget her skyr, bror, mand. Det er jo ikke... Det er til bil. Det er sådan noget smag, bror, mand. Det er ikke bare sådan noget kedeligt skyr. Jeg kan ikke se det. Det er sådan noget, der smager godt, bror. Jamen, stiller mig ned til vand, så... Og jeg har fået ham her den Den anden. er mango. Jeg har prøvet den, bror, mand. Den er varm. Så får han bare dobbelt straf ham den anden, fordi hans ven, den løber væk. Sådan er det. Desværre for hans ven. Jeg kom til at bruge taser, ikke også? Men det tænker vi ikke på. Acer? Jamen, jeg kommer måske til at bruge taser, men det tænker vi ikke. Nej, så bare putte ham ind i bilen. Nej. Hvad med? Har vi ind i din bil? Ja, sundere alternativ. Oh shit. Men jeg skal lige... Jamen for helvede. Jeg fyrer ham lige. Jeg får gå ud, kadet. Det var dig, der gjorde det. Det livede jo ikke. Hold nu din Nej, det var sgu ikke mig. Jeg kæft, så nogen på en fucking skid. mand. Bare de se, Hedder han? jeg skider i jeres biler, jeg kaster op i jeres biler, jeg spytter i din bil. Jeg så ham godt løbe over. Jeg slår ham løbe over. Jeg laver så Du får en meget kugle i herværk hovedet i din næsten, bil. jeg Du brænder lige nu. Der er ild i bilen. Der er ikke Ikke lige min. Den er bare så sådan der. Ud af bilen! Kom nu ud! Hvorfor fuck har jeg en MP5 på mig? Jeg kan ikke komme Ja, ud. det er godt, men Ud af bilen. der tabte det, jeg der tabte, mand. Kom, slå ham med noget. Hvad fuck laver han? Sæt dig ned, bror. Jeg skyder ham snart i benet. Jeg skyder ham snart i benet. Jeg har tydeligt husket det, mand. Men han piller mit lort ned. Han sidder ikke i bilen. Ud af bilen! Jeg går væk ud af Men bilen. videoen, den hedder Young Ja, Shooter. kom til. 1900 highlights 10. Du skal sgu ikke trække pistol, din natam. Det skal vi da i hvert fald. Giv ud af bilen, den er dam! Det er så fucked, der man Gå bare... så ud af bilen, jeg var en kugle i Ja, hovedet! han holder døren. Han holder døren. Jeg kan ikke komme ind. Gå en kugle den anden. Tag den storsæde lidt. Hvor er han lige? Sæt! Hvor dum er mennesket? Jeg skyder dig, seriøst. Jeg skyder dig i benet af benet. Jeg overvejer at skyde ham i benet. Gør det. Du har tilladelse. Nej, du Han har hopper. ikke. Det er tilladelse. I må Ikke gør det, ikke gør det, ikke gør det. Han er ikke Skyder skudt mig endnu. fra benet. Please, gør det. Han er ikke skuttet. Young Han er ikke Palle skudt, vel? Whistler, hvad Nej. laver han? Godt. Efter ham. Laver han det? Jeg skal ikke tage håndjern. Du skal bare slå ham ned med den her. Hvad skal jeg? Slå ham ned med den her. Så ligger han så ned. Jamen, den har jeg ikke. Så gå hen til din bil, og så brug din bil, og så kør efter ham. Det gør det meget nemmere for mig. Kom nu lidt til. Så I skal også lige sige, hvor I er så. Når det er så. Vi er stadig på vej op. Hvad mener Kig på I? GPS'en. Ja, så. Jeg ved ikke, hvad du mener. Kæft, mand. Min bil Ja, er lige lige over. præcis. Så den ikke rører ham. Ja, så er det godt, Thijs. Hold nu Du var tæt på, at jeg fik dig der, hva'? Nu stopper du. Fik du ham? Men, er nogen, der kan huske, hvad der var på den der pizza? Var det ikke noget med, der var Nej. fisk og... Vi er jo løbet om en lille fjeld. Jeg går og tager en anden bil. Det må du ikke. hvor er det ulækkert, mand. Tun. Det må han i princippet ikke. Jeg får helt dårlig appetit lige nu. Han løber på vej hen mod en stige. Jeg ved godt, han tænker sig lidt op og siger, at han Jeg håber hopper. ikke, han spiser den hele. Jeg håber Det er sådan, virkelig det fungerer med alle mennesker. Ja, på det gjorde han også. Nu nu. Nu nu. Hvad jeg spiser? Jeg er efter ham. Jeg er efter ham. Kom nu. Ikke kom op på min bygning. Ja, vi har ham bagved. Oh my Ja. god. Bagerste vej, kom. Ja, ind foran ham. Ind foran ham, inden han kommer op på en bygning. Hvad laver han? Ja, han er lidt ramt af en bil. Så fat på munden, hvad sker der, bro? Ja, så hop ud, og du har energi på. Du skal gå. Ja, slå ham, slå ham. Du har mere energi end ham. Slå ham ned. Holy shit. Det er ham. Slå ham. Ej, det var godt. Ej, nu. Slå ham nu for helvede. Du slår på mig. Den gider ikke. Hvad er det for en spastisk ting, den her? Ja, du skal løbe hen. Du skal løbe lige hen til ham. Ja, du skal ikke for helvede. Jeg slår min bil igen. Jeg kan ikke løbe Ja, efter du har ham. mere. Ej, nu løber han på taget, din nok. Du har mere energi end ham for helvede. Du kan sagtens svare. Du skal nok ikke give op om... Jeg prøvede at ramme ham, men den gad ikke. Ja, synes vi. Man giver jo ikke op, vel? Godt, vi er oppe på taget. Jeg hopper! Jeg hopper! Jeg sværger, jeg hopper. Jeg vil lade ham hoppe, altså sådan. Nej. Fuck, du er lortebetjent. Altså, Jeg hopper. Lad ham hoppe. Jeg er sammen, men jeg fyrer dig jo. Okay. Nej, det var mig hoppe. Og ryggen til mig. Jeg hopper. ja, far. Altså, hvor fuck er I henne? Hvor er I henne? Vi er oppe på Nej, tag. lad være. Hvis du er et skridt nærmere, så hopper jeg. Bro. Hvor er I? Jeg går herover. Og hvis du kommer tættere på, end der hvor du er nu, så
Så hopper jeg Jeg har lige. ikke noget Jeg beef, fucking men jeg ligeglad. Nej, stop så. Ja, vi har snakket om det. Ja. Jamen, det er det, der er det nu. Stop. Det ved jeg ikke. Tracy. Vi har snakket om det. Ja, Gå ind i bil! Gå ind i bilen! Gå ind i bilen! Nej. Hør, du behøver ikke det her. Du behøver ikke gøre det. Du behøver ikke gøre det. Nej, han kan gøre det, som ikke kommer. Han har ude om. Har noget at sige. Han fucking hoppede. Jeg hopper nu på altanen. I bil kan man ikke. Jo, men hopper nu på altanen, gutter. Stop det der fjolleri der. I kan Om man jeg skyder ham med Er vi hejler. fucking i gang? Ja tak, i gang, knæk. Kom nu lidt, mand. Fucking ear rape, mand. Nå, mand. Tak for hjælpen. Du skal ned. Ej, Kia. Tak for hjælp, de løber. Gå nu De ned. er helt i chok der. Tak for hjælp, de løber. Fuck, en varm håndtryk. Man kan seriøst stole på dig. Jeg vil komme til at hoppe ud. Jeg kommer til at hoppe ud. Hvordan kan man misse så meget forbi, Bro, jeg hopper ud. Jeg kommer til at hoppe ud. Stoler på sig. Ikke stoler på dig. Kan du ikke gøre sådan, så jeg faktisk kan høre dig? Ja, ligesom Steinbacher. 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 Det er Steinbacher. Stein. Hvad er det, han synger på? Oh my god, bro. Ja, ligesom Steinbacher. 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 Så. Hvor fuck det der, hvordan kører... Er vi back? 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 Det er løvebror, kan du høre mig? Jo. Løvebror, kan du høre mig? Har Palle lige... Løvebror, kan du høre mig? kakao i mundvin, eller hvad sker der? Eller, hvad hedder det der? Hvad fanden hedder det nu? Altså ærligt også. Skal jeg være helt Kok, jo. Hvad så? Nej, bro, du må faktisk... Seriøst? Kør videre! Palle er så sej, jo. Fuck, vi hygger. Enig, fuldstændig. Vil du gøre sådan, så jeg faktisk kan snakke med dig? Nej! Fuldstændig enig, mand. Ej, du er sød. Den skal da hoppe, mand. Ej, kan I ikke lige kysse hinanden? Line, nej. Nej. Jeg kan huske der fik Frank han havde fucking sus på her. Jeg er ked af at skændes med dig. Du er i hvert fald ikke Jonski mere. Du er fra bag statuen. Er du... Prøv at se hans ansigt. Prøv at se. Jonski mere. Du er fra bag statuen. Er du oprangeret som rekrut. Underlæg! Sindssygt. Tak, putter. Underlæg! Underlæg! Det er så meget, bro. Der er så mange mennesker. Ja, for helvede. Det er bare, hvis der er en, der runner op på os, man, så han bliver fucked. Hvad laver du? Hvad laver du, dig? Altså. Skal du have pæne, eller en pankælling, mand? Hvad laver du, mand? Hvad? Du vil have en på lap på hovedet. Hvad laver du, mand? Hvad fanden er det, du siger, Frank? Om han skal have en lap på hovedet, eller hvad? Hvad vil du noget? Har du skrevet tæsk, eller hvad? Kom, gå Oh videre. my god, har folk overhovedet set det her klip? Det håber jeg. Jeg har vist det før, ikke? Du skal have en lap på hovedet. Fuck, har I set det her, gutters? Var det W eller var det L, det her klip? Lad os være ærlige. Var det W eller var det L? Var det cringe? Var det cringe? Lap på hovedet. Har folk Hvad laver du, mand? Hvad fanden er det, du siger, Frank? Om han skal have en lap på hovedet, eller hvad? Har du skrevet tæsk, eller hvad? Oh my god, har folk overhovedet set det? Sjovt. Var det sjovt sagt. Vi ser lige Palles reaktion til det. Jeg tror faktisk, jeg har set en reaktion til det før, men lad os se det. Ej, se til mig, du kan. Se! Kom, må du gøre det sådan, så jeg kan snakke med dig. Gør sådan, så jeg kan snakke med dig. Kom nu! Jeg hedder Kian, 626. Kian Larsen. Jeg er opkaldt. Du kommer her med hjælp. Ja, jeg laver livestreaming og alt sådan noget der. Hold lidt mod. Men det er også helt op. Jeg ved, jeg er Kom nu lidt.
og det er faktisk et rigtig godt tip. Han god aften. Prøv at gå ind i bilen, bro. Prøv at gå ind i bilen. Ja, tak, chat. I gang! Hvad er det bare mig, der har Palle 2 mikrobølger i ovnen bagved? Jeg har aldrig lagt mærke til før. Hvorfor fuck lægger jeg mærke til det nu, bro? Ja, tak. Mikrobølgeovn. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Fuck, bro. En nederstand ovn, er det? Du er så lort til at køre. Ikke 3, er du? Jeg kender ikke en anden en, der er så ovn, dårlig til at ja, køre okay, end sådan en dig. mini-ovn der. Jeg kender synes ikke en. Hvad hedder sådan en? Stop bilen der. Stop bilen der. En airfryer. En airfryer, ikke? Pas på. En mere. Hvad vil I se? En mere med Er det ikke nogen, man kan lukke her? Polar Ruby just Yo, bro. Orale, bror. Tier 3 i 5 måneder. Polar Ruby, din fucking legende, bro. Nummer 9. Kan du ikke lukke porten her? Polar Ruby, tusind tak for de der tier 3 i 5 måneder, bror, man. Du er fucking legende. Doktor. Ud! Mikkel, vil I skynder? Doktor. Jeg er inde i det. Hallo? Doktor, bare lige, du kan ikke se det her, okay? Du kan ikke se det her, hvordan er det, man lukker porten? Hold nu kæft, altså. Porten. Hvem er du? Det ved jeg ikke. Nå, det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig nogensinde kommet til noget af det. Ud af bilen! Du kan også Philip, der Det er ikke den her. Pas på, Palle. Hey! Det lyder om, man. Du går tilbage på døde, eller hvad? Kom. Væk. Og igen, ikke, jeg har jeg også selv. Nå, fuck Og it. den har vi lige ved Kom at komme på ind. serveren. Kom ind. Kør for satan. Ikke bare. Kør. Hold da kæft, man. Jeg har aldrig mødt en, der er dårlig til at køre end dig, men hold da kæft. Nå, kom. Sæt dig. Ej, jeg skal have den gode. Nej! Jeg skal have den gode. Ud! Nej, pis. Jeg går lige over til nu for fjernsynet. Kom ikke det? Fuck det. Hold kæft, det er god film. Kan du ikke sige andet end Adam? Nej, Adam. Okay, Adam. Bro, hvorfor er det, du ikke gider? Hvad? De er sgu da ikke. Hvad fuck mener du? Fuck mener du, de er sgu da ikke. Hvad er det der for en copburner? Er det fordi du ikke giver være med på en video? Hvad? Er det fordi du ikke giver være med på videoen? Hvad? Er det derfor du ikke gider, fordi du er med på en video? Jo! Hvad? Hvad fanden? Hvad er det, bro? Men bro, er det fordi du er med på en video, og derfor du ikke gider? Bro, er det derfor du ikke gider at være når man skal så bare slukke videoen herfra, skal jeg bare begynde at lukke lidt stille ned? Yes. Det bliver alt for den her video, gutter. Tak for så meget alle sammen. I må virkelig gerne smide et like og subscribe, fordi det betyder virkelig meget for mig. Så vi ses i næste video. Hej hej.